Puljebingo-vinder. Hvordan er det, Frank Hus og Larsen? Velkommen til, Frank. Jo, tak. 1000 kroner har du vundet. Det var bare i orden. Tak skal du have. 2.500 kan du vinde, hvis du finder en trold i 1 eller 2. Det er tager nummer 2. Jeg tager 2'eren. Ja, det hørte jeg. Og den kommer der. Værsgo, 2.500 er i hus. Mange tak. Jeg var lige bare en gang til. Ja, 3, 4 eller 5, så kan du få 5.000. Jeg tager 3'eren. Men husk, hvis det går galt, så ryger du ned på 1.000. Ja, det er bare i orden. Er du klar, Jeg tager Frank? 3'eren. Træeren. Sådan. 5.000 er i hus. Har du ikke lyst til at vinde 50.000? Jo, jeg kan da godt lige prøve, så. Ja, jeg skal ikke lokke dig. Jeg tager 8'eren, så. Og du er med på, at hvis det går galt, så ryger du ned på 1.000. Er du med på den, Frank? Ja, det gør jeg. Jeg tager 8'eren. Du tager 8'eren under alle omstændigheder. Ja. Hvis der er en trold derinde i nummer 8, så vinder du 50.000. Jo. Er du med på den? Ja. Er du klar? Ja, det er orden. Og du ved, at hvis det går galt, Ja. så ryger du ned på 1.000. Ja. Er det i orden med dig? Ja. Ja. Værsgo, Frank. Ja, det er orden, tak. 50.000. Mange tak, du. Ja, velbekomme. Du har ærligt fortjent dem. Ja, det er orden, tak. Det var for Ellis, og jeg... Elishøj, Jeg ja, var ja, godt have men... en 1 til Skarping, og så Vedum.